mal rolig. Vi vil gerne høre. Osman, er du ikke så tage det stille og roligt? Please. Jeg vil gerne høre ud. Jagter i kiste, det var dumt. Har I styr på det? Hvorfor er det fri herovre? Hvem er det? Jeg kan godt lide at blive med. Hvad, jeg slet ikke dræbt nogen, mand? Flækker? Thank you.
c'è tu lì delle 3. Oh, la lì abbiamo il suo primo. Please, X, papà, holy smoke. Please, holy smoke. Please, holy smoke. Okay? Wir haben eine Fovier, da ist gebrannt, kannst du checken. Kick, du eigentlich nur Drecks, jetzt muss ich auch Drecks. Schockwave im Monat. Save me.
go. Got to leave Maddox. Check here, bro. Yeah. Bye, Maddox. That done you. Get me, no bro! No bro, how are you, Nady? Everything's good? Der en cool sniper hernede, og der folk hernede. Den lige her. Hvis du er klar, så kører vi derned med bil, og så charter den, og så kører vi videre. Jeg har lilla. Talk louder! Talk louder! Okay. Medaljongen, det kommer lige om lidt. Ja, jeg er ready. De kommer nu. De kommer med mig. De leder efter. Jeg er 3-hjælper, hun er god for os. Prøv, vi skal ikke falde til dem her. Yeah, now I can hear you. Let's go, bro. Hvor er bilen? Kom, jeg er derinde. Han er lige her. Sådan. Det var en mand. Den anden ven kommer flyvende. Den med der unge. Der er folk. Ja. Han er herinde. Han er død.
Er der krone? Hvor er det? Kom nu op, der kan skyde bedre, man. Er der en på den her? Nej. Can give me my laptop, we can play. Der er nogen, der har noget shield, så må I gerne kaste bagefter. Ikke nu. Tag du det. Jeg har det. Ja. Lad os lige hoppe ind i den her safe. Ja, vi skal op ind i den her sted. Hvorhen? Der. Der er en, der sniper mig. Der er en til, der sniper. Jeg ved ikke. Han er hernede. Det står rigtig godt, og ikke noget med at falde. Der er en, der kommer fra vandet. Ham napper jeg. Ja, han er ramt. Han er ramt rigtig meget. Jeg har de krone, så går vores man tage en. Værsgo, ba! Yes, sir! GG!